kan jeg vinde 10 Rocket League Games i træk? Jeg tror, det her det bliver sindssygt svært, men vi skal simpelthen prøve at se, om vi kan vinde 10 Rocket League Games i træk. Jeg skal simpelthen have nogle rank-up games, og hvis vi vinder alle 10 af de her games, så tror jeg faktisk, vi kommer i Champion 1, fordi jeg ikke er særlig højt rank i 3v3. Så vi håber på Champion 1, det kunne være mega fedt. Inden vi lige starter, så hvis jeg altså ikke vidste, så har jeg altså min helt egen merchandise hjemmeside. Og der er sådan 30 produkter eller sådan, der er alt muligt forskelligt. T-shirts, hoodies, popsocket, plakater, kopper, musselmotter, gamingstol. Altså, hvem har lige en gamingstol? Jeg har simpelthen en Dudex gamingstol. Den er mega, mega cool. Jeg vil sætte sindssygt meget pris på, at man lige hoppe ind og tjekke det ud. Det kunne være sindssygt nice i hvert fald, hvis du havde det. Der er link til det lige nede i beskrivelsen. Det er bare geek.dk/Dudex. Hashtag reklame for mig selv. Og lad os så komme i gang med den her Rocket League video. Og rigtig ærlig velkommen til endnu en ny Rocket League video her på kanalen. I dag så sidder vi altså inde i 3v3. Og jeg har altså ikke fået min rank i 3v3 endnu. Så derfor så sidder vi altså og prøver at få vores rank up games. Og prøv at se, hvad for en rank vi kommer i. Det bliver lidt spændende. Jeg aner ikke lige, hvad for en, en rank. Altså, vi har nemlig kun 1000 MMR her i 3v3. Så ja, vi er sådan lidt. Oh, okay, det der det var jeg ikke lige klar på, at han ramte den. Men ja, jeg tror, vi er sådan nede i Diamond 2, Diamond 3 eller sådan noget der. Det er ikke sådan helt godt. Eller, altså, det er jo meget godt rank. Men altså, jeg plejer at ligge op i Champion 1 og Champion 2, så vi skal helst deroppe igen. Men, men nu må vi prøve at se. Altså, vi må prøve at se, hvordan det her det kommer til at gå. Vi skal lige prøve at se, om vi kan gå efter et indlæg til de andre teammates. Det var ikke særlig godt, det der. Og der er ikke rigtig nogen på mål, nede på vores mål. Jeg tror lige, jeg prøvede at ramme den der, men det lykkedes ikke rigtigt. Okay, hvis jeg rammer den der, den vej, og så rammer han den, og så en teammate op til mig. Og mis, eller ikke mis, hvad snakker om, sådan lille snit, det var det, jeg gik efter, men det fungerede lige så godt, så det er jo sådan set meget godt, det er en rimelig god start, vi kører bare på med det samme, og vi har allerede fået et mål, og altså, det er super godt, jeg ved ikke, kan man se de andres ranks, vi ligger faktisk lige lidt under 1000 MMR, så det er ikke sådan helt, altså, det er ikke helt deroppe, hvor jeg gerne ville være, jeg vil helst gerne op i de der 11-1200 MMR, det er der, hvor vi sådan nogenlunde plejer at ligge, jeg ved ikke, det var ret dumt, det der, skal vi lige prøve at se, okay, den kommer over. Jeg tror bare, jeg bliver på mål. Det var vist meget godt. Det var farligt. Vi alle tre hoppede efter præcis samme bold. Det er ikke så godt, det her. Ej, altså, der er ikke nogen, der går efter den. Okay, jeg tror bare, jeg afventer her. De er begge to sådan rimelig meget op i felten. Kan jeg lige ramme den der? Og en tip. Det var et rigtig godt hit, det der. Det var virkelig godt. Okay, så nu kommer vi op af. Vi får en lille chance her. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gik efter den der. Men den kan have potentiale. Ej, det var tæt på. Det var tæt på. Jeg skulle ikke have haft den taget den der vej rundt om ham. Men det var fint nok. Vi prøvede sådan der. Og teammate op til mig. Der var ikke rigtig så meget smæk på ham. Hvorfor kører han tilbage? Hvorfor kører den ikke videre på den? Når der ikke var... Ja, I don't know. Nå, vi tager lige den der. Bum. Sådan der. Og den kan vi flyve videre på. Jeg når den ikke. Teammate, please. En teammate. Den når jeg nok heller ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Men jeg tror faktisk, han har den. Ja, den går igen. Okay, han er virkelig god ham der. Det er den samme, der scorer igen og igen. Det er meget godt gået. Super godt gået. Det er et okay game, det her. Altså, vi vinder selvfølgelig, ikke? Men ja, det er et udmærket game, det her. Det vil jeg sige. Det går meget godt. Og jeg tror, altså, vi går nok hen og vinder den. Altså, vi mangler tre games eller sådan noget med den her. Og så får vi simpelthen vores rank. Så ja, vi skal bare have taget tre games. Og så bliver jeg bare kørt ind i. Okay, han bliver ved. Tre eller fire gange kører han bare simpelthen ind i mig. Altså, han har ingen hæmninger, ham der. Han er fuldstændig ligeglad. Han kører bare ind i folk. Altså, det er mega tavligt. Okay, den er over. Jeg tror... Ej, vi er to, der flyver efter den. Okay, det er ikke så godt. Og han tæmmer så meget, den der. Ja, og så... den her, den kommer nok ikke lige forløbet. Wow, hvad sker der? Wow, okay, der sker alt muligt med nettet lige nu. Eller også så er det serversnet. Det er serveren. Okay, serveren er fuldstændig koks lige nu. Det er altså ikke så godt. Heldigvis så fører vi. Det er jo sådan set meget godt. Han kommer til at have den op på taget. Men ikke nok. Ikke nok til at få den over mig. Så kan vi lige ramme den der. Og igen måske der. Jeg misser simpelthen. Men han var der alligevel. Så jeg tror faktisk, han har været noget andet omstændighed. Lige meget, hvordan jeg havde ramt den. Det går nok. Jeg tror, serveren er normal igen. Det håber jeg. Og den der rammer han. Men ikke godt nok. Teammate flyver efter den. Jeg kører videre med op. Teammate går ikke efter den. Der er ikke nogen teammates, der går efter den. Der er simpelthen en. Altså, fair nok ham der bliver på mål. Men ham den anden, han var alligevel sådan halvt op i felten. Så han kunne lige så godt bare lige have taget den der. Det kunne også være, at han ikke havde boost. I don't know. Men sådan det. Okay, lad os prøve at se. Den der, den kommer semi ind over. Skal vi lige... jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede der. Jeg fløj lidt forkert. Jeg fik hoppet lidt forkert, tror jeg. Okay. Der er simpelthen mål. Der er ikke noget mål. Okay, det var da imponerende. Det ved jeg ikke lige, hvad der skete der. Der gik et eller andet fuldstændig galt. En teammate. Gå efter den. Nixon. Det er helt i orden. Og der er ikke nogen, der har den der. Så hvad laver min teammate, når han kan se mig? Jeg er foran ham. Han kan legit se mig. Og jeg kan jo ikke se ham. Jeg kunne kun høre ham. Det er kun fordi, jeg havde sounds, at jeg vidste, han var der. Ja, nu bliver jeg bare her. Jeg bliver simpelthen her. Og så redder vi lige den der. Sådan der. Hvorfor er der ikke... Vi er tre på banen, ikke? Der er ikke nogen som helst, der er på mål. Udover mig.
og nu er de så tilbage. Jeg ved ikke lige... Okay, nu er de begge to på mål. Okay. Ja, det er... I don't know. Men det... Jeg tror måske, vi skal spille sådan lidt defensivt. Ej, ved I hvad? Vi tager lige det her mål her. Sådan der. Boom. Let's go. Det var også et godt pass. Vi fik simpelthen vores første mål i den her video. Let's go. Jeg er ret sikker på, at vi har vundet den her. Der skal ske eller andet. Ja, de lever også nu. Vi har vundet. Vi... eller den ene lever. Er der flere, der lever? Kom så. Kom så. Er der flere, der lever? Nej, det er kun én, der lever. Okay, det bliver et interessant game, den her. Vi... eller det her. All yours. Vi tager simpelthen den her. Boom. Jeg havde lige håbet på, at jeg kunne lige... Okay, men hvad med vores sidste... Er han også AFK, vores sidste teammate? Nej, han er der. Okay. Jamen, nevermind. Kan jeg skyde den ind over? Det kunne han ikke. Eller jo... Nej, okay. Nevermind. Vi har vundet. Vi hopper ind i næste game. Altså, venner. Jeg siger det bare. Hvis vi vinder alle vores 10 rank-up games... Altså, indtil videre, så er jeg ret sikker på, at jeg har vundet dem alle sammen. Jeg skal passe på, hvad jeg siger. Det kan meget hurtigt gå galt. Men hvis vi vinder dem alle sammen, så har vi vundet 10 games i træk. Altså, det er crazy nok. Okay, den er ikke helt... den er lidt farlig. Over på... Der er ikke nogen, der går efter den. Det er okay. Det er helt fair. Altså, jeg ved ikke lige. Prøv at se. Hvad laver ham den sidste? Lad os lige prøve at se. Jeg har den der, ikke? Han bakker. Det er fordi, han holder den om den forkerte vej. Det giver mening. Hvis han bakker, så er det lidt svært at få fart på. Det kan jeg godt se. Det er fair nok. Det giver mening. Vi er ude i venstre side, og han kommer ud til ham der. Han har 100%. Ja, han har den. Og så gør vi sådan der. Op der og ramme igen. Nej, jeg troede faktisk, han hoppede efter den. Jeg havde lige håbet på, at jeg lige kunne trick ham, men det kunne jeg desværre ikke. Okay, og han er i fuld gang med at lave alt muligt. Okay. Vi går efter den her. Er det en air dribble, det her? Nej, jeg tror, han når den. Ja, han nåede den simpelthen. Han gik simpelthen efter den. Han ville ikke lade mig lave en air dribble eller noget som helst. Og så... Okay, de hopper begge to efter en risky bold. Det er lidt risky. Nej, måske ikke 3v3. Jeg tror ikke, man tænker så meget over det, når det er 3v3. Det tror jeg ikke. Okay, vi går efter den der. Nej, den går væk. Ikke når den er risky, og den ene er blevet eksploderet af vores teammates. Så, altså, man skal ikke rigtig gå efter risky bolde, medmindre det er nødvendigt. For eksempel her, den tager vi. Bum! Okay, det... jeg skulle faktisk... Okay, det var en risky. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik efter den der. Slet ikke, når min teammate var deroppe. Oh, what a save! Okay! Hold da op! Jeg var ikke lige forberedt på, at den der den faktisk ville blive saved. Har han den? Ikke skyde den lidt over. Okay, den er også farlig, den der. Jeg går ikke efter den, når jeg er den bagerste mand. Jeg tror bare lige, jeg bliver. Og så... er der ikke lige nogen andre, der kan flyve efter den der? Det er godt. Det er rigtig godt. Forvirring. Det plejer at virke. Og... Det var en... Let's go. Simpelthen. Altså, det der med lige at hoppe til den ene side. Og så flip til den anden side, ikke? Altså, det forvirrer så meget. Og det er bare helt perfekt. Fordi prøv at se ham der. Han er på vej over i højre side. Kan I se det? Han er hoppet op til højre. Og så flikker jeg den lige over til venstre. Det er godt trick, men den er lidt svær at time. Jeg håber, at han er klog nok til at gå efter. Okay, godt nok. Fordi når man kommer op i de højere ranks... Ja. Når man kommer op i de højere ranks, så behøver man ikke at skrive I got it, eller you got it, eller sådan noget der. Så ved man bare, at det er den i venstre side, der spawner, som altid har bolden. Og jeg glemte lige at skrive I got it, eller you got it, eller sådan noget lige der. Så jeg håbede lidt på, at han var klog nok til bare at køre. Og det var han heldigvis. Okay, jeg skriver simpelthen, jeg er i højre side. Fordi så kan det være, at han får den ud i højre side. Det gjorde han simpelthen. Den bouncer lidt dumt, men... Ja. Okay, han nåede lige at... Okay, han skyder den ind over. Jeg er ind over... den er ikke så god igen. Okay, det var den faktisk. Den var faktisk rigtig god, men ja, den havde været risky at køre efter, eller sådan, og prøve at predict, så ja. Ja. Og så igen her, og bum. Sådan der. Og så kommer han ind over. Bounce der. Bounce. Nej. Okay. Jeg tror bare, jeg venter her. Venter på, at den bliver skudt ind over. Hvorfor kører ham der? You are bot, ikke? You are bot. Okay. Og den er simpelthen... Og han er i fuld gang med freestyle og alt muligt der. Altså, var vi ikke kun der, men 2 eller 3? Altså, hold da helt op. Så er der bare freestyle. For alle penge. Den er farlig. Jeg skulle have fløjet for den. Ja. Okay, han var der også, så det er udmærket. Jeg ved ikke lige... Den her går jeg for. Bum, sådan der. Og han gik simpelthen også for den. Okay, jeg tror bare, jeg bliver hernede defensivt, fordi... jeg tager lige den der, sorry. Jeg ved ikke, om jeg havde brug for den. I don't know. Men nu har jeg den. skal jeg blive defensiv? Jeg går for den der. Den røger lidt den forkerte vej. Det var ikke en særlig god 50. Og den er rigtig farlig. Jeg tror bare, jeg flyver op for den. Altså bare for at være på den sikre side. Det tror jeg. Bare selvom alle de andre fløj for den. Jeg vil hellere lige være sikker, men... det er godt. Det er godt. Den kommer ind over. Den kommer simpelthen ind over. Men jeg tror altså, de har den. Nej, det har de ikke. Det har de simpelthen ikke. Det var tæt på. Jeg gør lige sådan der. Jeg skulle ikke have hoppet den vej. Fordi hvis jeg havde ramt den bold der, så havde jeg været alene nede på mål. Og det er så alligevel. Det er fair nok. Det er simpelthen fair nok. Okay, forkert vej. Okay, godt han havde den der. Virkelig godt. Og man skulle have været der.
Det, men det kan man jo aldrig vide. Altså, det, hvis jeg bare havde ligget der, og den så ikke var kommet den vej, så havde det bare været risky, og så havde det været dumt. Men ja, okay. Og han har den der. Der er potentiale. Der er potentiale. Går den ind? Det er godt nok til. Den gik simpelthen ind. Let's go. Er det ham der, der bliver ved med at score? Ja, han har scoret 2 mål nu. Okay, og jeg ligger stadigvæk over ham. Det er mine saves, der gør det. Det er det, der er det gode ved at være defensiv. Simpelthen, så får man masser af point. Fordi saves er ikke klar over, hvor mange point det giver. Hvis jeg gerne vil ligge i toppen, så bare være defensiv. Fordi hver gang, der kommer en save, så er det 50 point. Hvis det er en epic save, jeg kan ikke huske, om det er 75 eller hvad det er. Men prøv at overveje, hvor meget det er. Altså 3 saves, bum, det er 150 point. Bare alene der. Og her der laver jeg epic save. Så, nej, det var bare en save. Jeg ventede ellers med den, eller sådan på den med vilje. Sådan der, og jeg når den ikke igen, fordi han når den før mig. Bum. Sådan der, jeg bliver på mål. Altså, man får bare masser af point, når man er defensiv. Og så er det der, hvor man bare siger, ja, jeg er bedre end dig, fordi jeg ligger i toppen. Altså, jeg ved ikke, om I kender det, men der er så mange af dem der. Der bare sådan, jamen, jeg har flere point end dig, så jeg er bedre end dig. Og sådan er det bare ikke nødvendigvis i Rocket League, fordi, altså, saves, det giver bare rigtig, rigtig mange point. Og sådan er det bare. Okay. Jeg tror lige, ja, han kører efter mig der, og så, han har den, ikke? Jo. Men det var ikke særlig, jeg tror faktisk også, vi vinder den her. Okay, teammate skal gå efter den der, fordi han har et bedre, ja, okay, og så, den kom faktisk, den går jeg ikke for. Jeg bliver bare indenover, hvis han kan skyde den indover, den tør jeg ikke, den skal vi tilbage på. Bum, og så skal de tilbage. Teammate, gå nu for den. Ja tak, godt nok, jeg bliver tilbage. Jeg er defensiv, og så tror jeg, vi har vundet den her. Hvis jeg bare fortsætter her på mål, så burde det være et win det her. Skal jeg gå for den? Jeg går for den. Bum. Og han når den, tror jeg. Ja, det er svært. Ærgerligt. Sådan der. Ja. Se, så skyder den op af siden. I stedet for at skyde den direkte ind i væggen, så skyder den sådan op af hjørnet, fordi så bouncer den rigtige vej. Og så kommer den faktisk længere, end hvis man skyder den. Nej, jeg ved ikke, om I lå mærke til det. Snakker jeg bare i tårer lige nu? Det håber jeg ikke. Jeg prøver sådan virkelig at give fif. Den går ind! Det er et sindssygt mål, det der. Det er et sindssygt mål. Let's go, man. Prøv at se, 500 point og det hele. Ja, og det er kun på ét mål og 4 saves, og så 2 shots, godt nok. Men ja, altså, defensiv all the way, så får man pointene. Det er simpelthen sådan, det skal være. Nå, i hvert fald, vi fik simpelthen et win mere, og jeg tror, nu tjekker jeg lige hurtigt. Vi er altså op over 1000 point nu, eller MMR. Det er rigtig godt, det her. Men jeg håber lidt på, at vi kan komme højere op. Hvor mange games mangler vi? Vi mangler 9 ud af 10 matches played. Jeg tror, vi mangler en mere. Ja, vi mangler en mere. Yes, let's go. Vi hopper ind i det aller sidste game, før vi får vores rank. Okay, venner. Vi er inde i det sidste game. Og hvis vi vinder det her, så har jeg vundet 10 games i træk. Altså, kan vi vinde 10 games i træk? Prøv lige at hoppe ned og smide et like. Jeg håber, at min teammate går for den godt nok. Jeg glemte nemlig at skrive. Det er godt, han lige gik for den. Okay, kan han få den ind over? Fordi så er der et rigtig godt mål lige her. Er I klar? Der er. Nej, han når den ham der. Ja, han ved den. Nå, ja. Sådan er det. Det havde ellers været. Ej, jeg skulle faktisk bare have gået for den. Jeg skulle have prejumpet den, fordi vi havde jo en spiller tilbage på. Hvad laver jeg? Åh nej. Forbi ham. Ja, og så. Han når den, tror jeg. Kan min teammate skyde den herover? Den når jeg ikke. Teammate har den. Går den ind? Den går ind. Nej, det var tæt på. Det var virkelig tæt på. Hvis han skyder den ind over, og min teammate ham den anden kører tilbage. Det ser ud til, at han har kørt tilbage. Så har vi et mål. Let's go. Let's go, simpelthen. Fordi at det, når der ligesom er en tilbage på mål, så kan man altid bare lave sådan nogle risky shots. Man kan bare flyve op efter den, og nærmest pre-jump den faktisk. Altså, man kan jo se, at den er på vej ind over. Så ja, jeg kunne lige så godt have pre-jumpet den. Selvom den måske ikke kom ind over, så havde det ikke været risky under alle omstændigheder, fordi vi har en tilbage på mål. Så det, ja, det kunne man lige så godt. Nå, lad os prøve at se. Vi har i hvert fald et mål, og det tegner allerede super godt. Han tager lige mit boost, det er fair nok. Og den er også væk. Så skulle ham der, min anden teammate, måske ikke lige have taget den i midten. Så skulle han måske have taget den her bagved, sådan så at jeg rent faktisk havde en chance, uden at jeg skal bruge alt for meget unødvendig tid. Men det er fair nok. Det er fair nok. Det kan man selvfølgelig ikke altid tænke over. Ja, prøv at se. Altså, nu bliver jeg sådan lidt bagerst, fordi at vi har lavet 2 op i angreb, så det er dumt at køre op. Så jeg bliver simpelthen bare her og er defensiv. Plus, det giver bedre point. Så ja, whatever. Okay. Den er god. Har jeg en teammate tilbage på mål? Jeg kunne teknisk set godt køre op og spille risky. Jeg tror bare, jeg skyder den ind over, og så må vi lige se, hvad teammaten gør. Teammaten scorer simpelthen. Ja, den går simpelthen ind. Let's go, man. Altså, det her, det er jo perfekt teamplay. Det er sådan her, man gerne vil have. Altså, når den ene kører tilbage, man ved bare, at der skal være 2 op i angreb, og 1 tilbage på mål. Og sådan er det bare altid. Og den bedste mand har altid ansvaret for målet. Sådan er det bare. Det er sådan en uskreven regel. Og sådan er det bare. Og jeg starter i venstre side, så jeg har den. Sådan er det bare. Der er så mange uskrevne regler, og lige snart man lærer dem, lige snart man ved, hvordan man skal rotere og sådan noget der, så gør det bare spillet meget nemmere. Og så bliver man bare meget bedre automatisk. Altså,
alle de der uskrevne regler. Hvis man kan dem, så bliver man bare bedre. Og så selvfølgelig, hvis man øver sig i at ramme bolden ret meget. Så ja, så er man rimelig good to go. Okay, jeg bliver bare på mål, tror jeg. Og så, han tæmmer den simpelthen ikke. Det er også okay. Det var en fake. Det var en faker. Simpelthen, han fakede den bare. Så lad os lige se, hvad han har tænkt sig. Er han tilbage på mål, ham der, min anden teammate? Det er han simpelthen. Så kan jeg jo teknisk set godt tage den der. Og bum. Ej, nu er vi tre op i angreb. Det er farligt. Jeg kører tilbage. Og så, ja, ellers så bliver det simpelthen for risky. Og nu ved jeg ikke, nu hvis begge to kører tilbage på mål. Så jeg tror, jeg godt kan tage... Ej, han fik den. Ærgerligt. Ærgerligt. Okay, nu er vi så... Vi har en på mål. Og nu nakker jeg lige ham der. Så vi har en god chance nu. Nu kan man godt køre op. Den går ind, gør den, ikke? Bum. Vi secured den simpelthen lige. Jeg tror faktisk ikke, den vil gå ind. Jeg tror, han havde reddet den. Havde han ikke det? Prøv lige at hoppe ned i kommentarfeltet. Havde han reddet den der? Prøv lige at se ham der kommer, den orange. Jo, han havde reddet den. Den var kommet ud. Vi scorede lige der. Det var... Vi secured den. Vi gjorde det simpelthen godt der. Selvom det måske lignede lidt et gold steal, så var det faktisk ikke alligevel. Okay, han har den der. Okay, og teammen, please see, han har den. Han kører simpelthen bare hele vejen tilbage, og så lader han dem få et frit mål, og så... Ja, jeg ved ikke. Altså, jeg kunne måske også have gjort noget anderledes. Jeg skulle måske have kørt op i den, men det er faktisk hans ansvar at køre efter den der først, i stedet for at køre tilbage på mål. Han skulle ikke have givet dem så lang tid. Men det er fair nok, Altså, vi spillede begge to defensivt, så den har været lidt svær. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kører ud i højre side, når jeg godt ved, at det er venstre, der tager den. Nu tager jeg selvfølgelig den her boost, og det var det, jeg lige snakkede om, man ikke skulle. Man skulle ikke tage hans boost, ham der kører fra midten. Men det kommer jeg til alligevel. Så der er ikke så meget at gøre ved det. Okay, den er farlig, den her. Jeg tror bare lige, han blev simpelthen også demoet vores målmand. Så vi har ikke nogen målmand lige nu. Det betyder, at vi skal tilbage. Okay, sådan der. Det var rimelig heldigt. Det var, jeg vil sige så meget, at det der, det var faktisk mere held end forstand. Det var det. Okay, og den har vi simpelthen. Og bam! Okay, han valgte også at køre for den, selvom han kunne se mig. Jeg havde ikke ham i mit syn, men han havde mig. Og alligevel valgte han at køre for den. Det er fair nok. Bum! Og han kører for den der, den kommer op af siden. Og... Bum! Nej, ærgerligt. Det var en 50, og det var en... Ja, den var ikke så risky. Vi har en målmand, så... Ja, det går nok. Og så kan de aldrig sådan gå helt galt. Den der, den går galt. Åh nej. Den der, den skal vi... Jeg tror bare, jeg spiller defensivt der. Det var et rigtig dårligt hop. Det var faktisk bare definitionen af et dårligt hop. Og har vi en målmand? Semi. Ikke rigtigt, så... Ja, vi kører den bare lige op sådan her. Vi skal lige have lidt mere tid. Den har han. Han har bedre skudvinkel, og... Okay, prøv lige at høre. Hvis vi får det her win, ikke venner? Hvis vi får det her win, hvilket jeg faktisk tror, vi gør, så har vi vundet 10 games i træk. Det er jo crazy, mand. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har gjort i rigtig, rigtig lang tid. Altså vundet 10 games i træk. 10 games, det er mega meget. Men ja, jeg tror faktisk, vi vinder 10 games i træk. 10 games i træk i Rocket League. Let's go, mand. Og nu skal jeg ikke køre ind i ham der. Han blev så kørt ind i en anden. Det er så fair nok. Det kan jeg jo ikke rigtig gøre så meget ved. Og så... Bam! Ja, tak. Og please, giv mig den boost der. Og så kommer han ind over. Jeg misser. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg hoppede forkert. Det var dumt. Okay, hvad kan vi lige gøre her? Jeg tror bare lige, jeg rammer den vej. Ej, han hoppede altså også efter den, selvom han kunne se mig. Der er ikke så meget at gøre ved sådan noget der. Dobbelhops eller sådan en dobbelt commit. Det kan man ikke rigtig gøre så meget ved. Kommer han ind over. Har vi en målmand? Jeg tror, vi har en målmand. Jeg bliver kørt ind i... Ret sikker på, at vi har en mål. Nej, han kører simpelthen op. Han kører simpelthen op, selvom vi er to i angreb. Det er fair nok. Lad os prøve at se. Okay. Jeg tror, jeg skyder den ind over mål hele vejen. Det er også en fin nok måde at redde den på. Sådan i hvert fald deroppe af. Den bliver ramt der. Han vælger simpelthen også at køre efter den igen. Altså, ham der, han er god til double commit, så han kan se jer på bolden. Men han vælger det simpelthen alligevel. Det er fair nok. Man skal virkelig tage sin skud med omhu. Altså, hvis man kan se, der er nogle andre, der er i fuld gang med et eller andet godt move eller et eller andet der. Eller sådan, altså, de er lige på en roll. Så skal man ikke køre efter den. Det skal man ikke. Okay. Jeg tror, vi har den her. Jeg tror simpelthen, vi har vundet den. Det burde vi meget gerne have. Kan vi få et mål mere? Kan vi lige gå efter den her? Skal jeg lige lave noget risky her? Jeg laver noget risky. Ej, han havde den. Teammate igen. Den går ind, tror jeg. Den går simpelthen ikke. Han har den der. Den kommer op på siden her. Jeg kører op der. Og jeg når den ikke igen. Han har den til gengæld der. Og den der har han ikke. Okay, det havde han. Men jeg tror faktisk, der er muligheder. Jeg skulle ikke have kørt efter boost der. Close. Vi vandt simpelthen, venner, drenge og piger. Det var 10 wins i træk i Rocket League. Jeg skal ikke ind i et nyt game. Vi skal se, hvad vi får i rank. Men jeg tror, det er en champion. Nej, en diamond hedder det. Diamond 3.
Yes, Diamond 3. Det er fair nok. Det er fair nok. Jeg ved ikke lige, hvorfor at, vi ikke ligger op i Champion. Det er faktisk en Division 3. Vi er faktisk tæt på Champion 1. Men under alle omstændigheder, det her det var simpelthen 10 Rocket League wins i træk. Og altså, I har så ikke set de første 7 af dem, men dem har jeg simpelthen også vundet. Jeg tror, vi startede på lidt under 900 MMR. Jeg aner ikke, hvorfor jeg startede. Jeg tror, det var sådan 894. Kan det passe? Det tror jeg, det var. Så ja, vi har altså vundet 10 gennem sit træk, og det har været en kæmpe fornøjelse at filme den her video, for jeg håber virkelig, at I har nydt den. Hvis I har, og I vil gerne vil se mere Rocket League på kanalen i fremtiden, så må I gerne kæmpe like på videoen, og hvis I er nye på kanalen også, så jeg ved ikke lige, hvad I venter på, men altså skynd jer lige ned og tryk på subscribe-knappen. Det kunne være super fedt at have med. Tusind tak for at se med, og ja, vi ses igen i den næste video eller på næste livestream. Hej hej!